reciteret hele guldhornene af øens læger. Eller vil I hellere have noget musik? Skal jeg forstå det derhen, at I ikke er interesseret i, at jeg fremreciterer guldhornene? Jeg er ikke vred, jeg er skuffet. Men nu skal vi byde velkommen til aftenens store trækplaster, aftenens store hit, nemlig et band fra Sovjetunionen. Nu kommer der et orkester, som er meget, meget, meget berømt i Sovjetunionen. Og de kalder sig selv et uafhængigt orkester. Det vil de hellere hedde end et undergrundsorkester. Det kan jeg godt forstå. Det lyder også meget bedre. Jeg tror også, jeg skal til at hedde en uafhængig skuespillermand, for det er jeg. Men det er altså et band, som er meget, meget berømt i USSR, og de har ikke spillet i Vesten før. Det er altså første gang, vi skal se dem her i Vesten. Og i morgen skal de spille i Aarhus, og de hedder Kinor, tror jeg nok. Kinor. Kan vi alle sammen sige det? Kom, sig efter mig. Kinor. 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 Ja, så skulle den vist være fæset ind i forvandlingskuglerne, ikke? Det er meget rart lige at vide, hvad det hedder, drenge, ikke? Og nu skal jeg prøve at gøre mig meget, meget bekendt med det russiske sprog. Jeg ved, at der er noget, der hedder vodka, og der er noget, der hedder njet, og så ved jeg ikke mere. Men der er altså nogle russiske drenge med i det her band. Der er ikke nogen piger. Den første hedder Viktor Tsoi, og han synger, og han spiller guitar. Og så har vi en mand, der hedder Yuri Kasparan, og han spiller guitar. Ja, der er han! Det er jul! Og der kommer drengene! Der kommer de dejlige russiske drenge. Det er lige frem sådan, så man kan se stepperne for sig, når man ser drengene, ikke? Og så har vi en mand, der hedder Igor Tsikamirov. Var det rigtigt? Og så er der en mand, der hedder Yuri